I den her video, der skal vi udforske det ukendte og afkode universets mysterier. Lad os dykke ned i dagens fascinerende emne. Forestil jer en tid, hvor dinosaurer kunne vandre mellem Afrika og Sydamerika, uden at skulle svømme over havet. Forskere har netop fået fodspor og beviser på, at det måske faktisk skete. Fodsporene, som forskere har opdaget i Afrika og Brasilien og i Sydamerika, ligner hinanden på en utrolig måde. For omkring 120 millioner år siden, var disse to steder en del af et gigantisk superkontinent. Dengang var Afrika og Sydamerika ikke adskilt af Atlanterhavet, som de er i dag. Selvom kontinenterne allerede var begyndt at glide fra hinanden, da disse fodspor blev sat, var afstanden mellem dem stadigvæk relativt kort. Omkring 1.000 km. Det er ikke så langt, når man tænker på, hvor langt store dinosaurer er, og hvor langt de fleste kunne vandre. For at finde ud af, om disse fodspor virkelig tilhører den samme art dinosaurer, har forskere undersøgt det nøje. Der er mange lighedspunkter, som tyder på, at vi ser fodsporene fra samme type rovdinosaurer. Selvom vi ikke kan være 100% sikre, er der meget, der peger på det. Forskere har set på størrelsen, form og placering, og alt det peger i samme retning. Men hvordan er disse fodspor blevet bevaret så længe? Det viser sig, at områderne, hvor fodsporene blev fundet, var et perfekt sted. Her blev dinosaurernes fodspor hurtigt dækket af mudder og forstenet, perfekt forhold til at bevare dem i millioner af år. De her fodspor har sandsynligvis fungeret som de sidste former for beviser, før kontinenterne begynder at glide fra hinanden. Det er det sidste bevis på, at Afrika og Sydamerika engang var samme sted, selvom vi aldrig kan bevise det med sikkerhed, om det var den samme dinosaur, der satte de her fodspor, giver det os alligevel et fascinerende indblik i, hvordan dinosaurerne kunne have rejst over store afstande, da verden så meget anderledes ud dengang. Det her fund giver os et helt nyt perspektiv på, hvordan dinosaurerne levede og bevægede sig rundt på vores planet. Tak fordi du var med på den her rejse. Husk at abonnere på kanalen og give den her video et like og smid os en kommentar. Og så ses vi igen næste gang.